Hej, jeg har fået en Aspen spørgsmål her fra Mira og min Facebook, hvor hun spørger mig om en masse ting, og jeg tager bare en af dem jeg synes er god, hvor jeg lige kan læse, hun har skrevet her. Jeg skal lige ind på den. Hvor hun skriver Skype versus Facebook versus Skype, hvad jeg synes er bedst. Det kan jeg ikke sige, jeg bruger begge ting meget hele tiden. Skype bruger jeg ikke så meget som Facebook, men jeg spiller heller ikke så tit på Facebook. Mira, jeg vil nok sige, at de er lige gode. Jeg ved ikke sådan noget, hvad jeg skal sige til det. Jeg vil nok sige, at Facebook var engang ikke lige så godt som Skype, men jeg synes helt klart det er det. Hej.